Vores emne er børnearbejde under den industrielle revolution i Danmark. Børnearbejde var en meget udbredt tendens på landets fabrikker. Staten søgte at afhjælpe problemet med børnearbejde. I 1873 vedtog Rigsdagen landets første fabrikslov efter opfordring fra industrien. Dette begrænsede børnearbejde og underkastede virksomheder, der indvendte børn, et offentligt tilsyn. Fra 1870'erne til århundredets slutning viste det sig, at antallet af børnearbejdere var næsten uændret. Sagen blev igen taget op omkring århundredeskiftet. I første omgang hævedes den tilladte mindstealder for børns arbejde i fabrikker, og i 1913 kom derefter almindelig forbud mod at anvende skolesøgende børn i industrien. Vi har valgt at fokusere på Luis Pio. Luis Pio udformer i socialisternes første politiske program et forbud mod børnearbejde. Han starter med at fortælle om alle de problemer, der optræder, som ingen føde, dårlige boliger, ikke nok påklædning, lang arbejdstid og dårlig undervisning. For at bekæmpe problemerne forlanger han og de fastsættelsen af en normal arbejdstid, forbud mod søndagsarbejde, indskrænkning af kvindernes og ophør af børnenes arbejde i fabrikker eller lignende steder, og en ansættelse af fabriksinspektører, som de så kan vælge. Han afrunder med at skrive, at straffen for overtrædelsen skal bestå i en fængselsdom og ikke i bøder. Han slutter af med en påstand: børnenes fabriksarbejde må ophæves, som bygger på en statistik fra Frankrig. Statistikken viser, hvor mange børn, der dør af et arbejde. Herefter stiller han spørgsmålet, hvorfor? Og svaret er, at børn er døde, fordi de begyndte at arbejde tidligt. Til sidst kommer han med hjemlen, hvis vi ønsker, at vores efterkommere skal bevare et menneskeligt udseende, hvis vi ikke vil have, at befolkningen på jorden udryddet. Det her det er så et lovforslag, og det er en del af socialisternes politiske program. Afsenderen er Socialdemokraterne og Luis Pio, og modtageren er så befolkningen og regeringen. Kildens formål og hensigt er, at man med denne tekst skal ændre loven, altså at socialisterne vil gerne have ændret arbejdsvilkårene, og det kommer så med forslag og ændringer, som de gerne vil have indført. Foruden Luis Pio har vi valgt at fokusere på Dr. Emil Honemann. Og Dr. Emil Honemann holdte i juli 1872 et foredrag omkring børnearbejde på det nordiske industrimøde i København. Med hele 47 stemmer for og 4 imod blev lovforslaget om aldersbegrænselse og arbejdstid for børn på fabrikker gennemført. I hans foredrag forklarer han, at børns arbejde på industri er med til at tjene deres udvikling og læren omkring arbejde som helhed, og jeg citerer: I og for sig er børns anvendelse i industriens tjeneste snarest et gode. I hans fremstilling fortælles der, at lovforslaget bygger på at begrænse alder hos børn og tidsbegrænsning, således det foregår i Sverige. Dr. Emil Honemann mener, at børn ikke har godt af at sidde ned så længe, grundet barnets instinktsmæssige trang til bevægelse. Noget af det, Dr. Emil Honemann ønsker at lægge ekstra vægt på, er belysning om, at børn, der arbejder, gavner ikke kun deres opvækst, med hele fædrelandet. Børns anvendelse i fabrikker bliver til et sandt gavn, både for dem selv, for samfundet og for industrien. Og jeg citerer: hvis bare barnet har et solidt og trygt hjem, med god undervisning og omgang, vil barnets arbejde gavne samfundet. Han kommer med en række tal omkring fabrikker, der anvender børn blandt arbejde. Tallene viser, i hvilket omfang der bliver brugt børnearbejde, og hvor mange børn, der er under 10 år gamle. Jeg citerer: blandt 886 børn findes der 134, som er under 10 år gamle. Dernæst sætter han et hurtigt fokus på nogle børn i en alder af 6-7 år, der arbejder på tobaksfabrikkerne. Disse børn er taget lige fra cyklerne. Jeg citerer: hvor dette forhold vist nok kaldes uheldigt og utilbørligt, selvom arbejdet er let. Dr. Emil Honemann ønsker slutligt at punktliggøre de 3 væsentligste ting, han mener bør ændres omgående i forhold til børnearbejde. Og det første af hans punkter er, at børnene i mange af vores fabrikker anvendes i en alt for ung alder, og der mener han i 7-9 års alderen. Det andet punkt er, at arbejdstiden for børnene i endnu flere fabrikker er alt for lange, og den tredje er, at i enkelte fabrikker bruges børn til natarbejde. Til sidst har jeg en kildekritik af Dr. Emil Honemanns lovforslag. Og kilden, det er et lovforslag, en del af socialisternes politiske program, præcis ligesom Luis Pio. Og afsender, det er Dr. Emil Honemann. Hans modtager, det er deltagere i det nordiske industrimøde i København i 1972. Kildens formål og hensigt, det er, at teksten skal ændre loven. Dr. Emil Honemann ønsker at ændre børns arbejdsvilkår i form af arbejdstid og aldersgrænse. Dermed sagt, så mener han stadig, at børns udvikling og omgang med andre, det gavner samfundet på fabrikkerne, specielt deres arbejde. Type, det er et foredrag, et lovforslag.
Kilden har en tendens, fordi den er subjektiv, eftersom Dr. Emil Honemann frembringer både det gode ved børnearbejdet og det mindre gode. Foruden forskellige lovforslag og foredrag, så har vi også en tabel, som er lavet i Danmark i 1973. Og tabellen kommer efter det her lovforslag, som Dr. Emil Honemann han fremlagde på Industrimødet i København. Tabellen viser, hvilke problemer Dr. Emil Honemann ønsker at rette om på ved lovforslaget. For eksempel så ses det her, hvor mange børn der bliver brugt under alderen 10 år. Og han mener, at det er de børn, der er 7-9 år gamle, som jeg sagde tidligere. Det er også tydeligt at se, hvor mange børn der bliver brugt fra 10 til 14 års alderen, og endnu mindre, hvor mange der bliver brugt i 14 til 18 års alderen. Og de industrier eller de fabrikker, hvor der bliver brugt flest, det er tobaksindustrien. Og der er også noget af det, der bliver sat fokus på ved de forskellige lovforslag, at børn under 10 år, der skal nogle bedre arbejdsvilkår inden for dem.